Hallo alle sammen, og velkommen til en video. I dag, der sidder vi simpelthen på strandet. Og som I nok kan se på titlen, så står der i hvert fald rank up til pitch stage 9, eller to gange rank up, eller noget af den stil. For vi kommer simpelthen til at, eller jeg regner mig med, at vi kommer til at rank up til Bertha den her episode. Så det bliver egentlig super nice. Men I kan se på min valg, der står simpelthen 56 millioner, eller der står, det er tal selvfølgelig, ikke? Men det er egentlig super nice, så ja. Yeah. Jeg har egentlig bare farmet i YouTube-hytten, som der var der, den er simpelthen unrun nu, men jeg tænker simpelthen, jeg går til projekt 9. Så nu er jeg så med projekt 9, som I kan se, hvis jeg skal gå til chatten. Hej. Men i hvert fald, så skal jeg i hvert fald lige anvende en hytte. Så se, info kan jeg lige hurtigt skrive. Det var mig, der booster dig. Og så kan jeg skrive se slet. Og hvad ejer jeg? Jeg ejer på... Jeg holder dig lige over for vandet. 49. Sådan der. Så er vi allerede ude med 1800, hvilket er super nice, i hvert fald. Ja, tænker du skal lige kigge i sige. Det tænker jeg i hvert fald også, jeg tænker, jeg skal have min chat fra. Det var ikke der, hvor jeg sat fra, det er inde i, hvor fin er det, chattings. Jeg skruer bare lidt ned på chatten. Ja, der er folk, der siger, at jeg skal sove til dem, men bare lad være med det. Det er bare fuldt selv, hvad han laver. Men jeg skal bare hen og tage til casino, så det tænker jeg, at jeg går hen og vender, så... Du er god til parkour. Au. Yes, der kom lige cut der, men vi er herude nu i hvert fald. Og jeg tænker bare, at jeg går ned og tager kettle. Og du har det vel ikke? Det har du ikke. Så der har vi simpelthen de 6 paletter, man får i det. Og så er det egentlig bare håbe på en jackpot eller noget lignende. Det kunne jeg lægge lige at få de her 15k, så behøvede vi ikke gå hen og tage en YouTube-hytte. Men lad os lige se, hvad vi får i hvert fald. Så vi starter med en jern, så det bliver det bedste, men penge er penge. Vi skal bare bruge 2500, så vi kan rent YouTube-hytterne, fordi der er mandsat sat reader ved dem begge, så det er faktisk lækkert nok. Og så får vi faktisk en diger, og det er jo, det er 3000, det er faktisk en del ned der rank, i forhold til, ja, at du skal bruge 20.000. Men jeg kommer simpelthen til at blive Bertha, så det kan være, der kommer BP-videoer i fremtiden. Så det håber jeg, at vi er glade til, og som vi kan se på min current, så har jeg næsten 500. Og jeg tænker, når jeg har 5-6 timer, så laver jeg en video, hvor jeg bruger alle mine coins. Oj, vil du booste mig? Ja, det lover jeg dig jo. Ja, kan du da gå ned med noget prøvet VM så? Jeg har cirka 6.000. Oj, det var faktisk, det havde jeg glemt alt om det der. Det var en, der sagde, han ville booste mig, så det er faktisk super, super lækkert. Selv, jeg må lige sige, hvor mange penge jeg har til ham, når jeg lige har spillet den her på det. Jeg spørger også, jamen, at de ikke giver. Jamen det ved jeg, når jeg talte med ham. Nå, super. Jeg er på 6.800. Så skal vi se. Det andre har 6.800. Ja. Så tænker jeg bare, at... Det er super fedt, han vil booste. Jamen, jeg synes, at efter jeg begynder at komme lidt højere, jeg tror, fordi folk begynder at kende mig lidt mere, måske. Jeg tænker, kunne det ikke være fedt bare for at tage YouTube selv, bare for at vise, hvor meget weed du faktisk får? Eller... Fordi at du jo får penge for det, og så kan du bare gå ned og sælge det og give ham resten af brødet. Det tænker jeg faktisk er en rigtig god idé, det der. Ej, lige for at se, hvad du får. Ja, nu er jeg jo penge. Plus, jeg får jo højere procent for coins, jeg får højere procent for alt. Det er det højeste præcis, der. Så ja, det er faktisk bare super lækkert. Men Jeg har også penge på Ghost, så. Ja. Og det kan være, at vi tager din spinning account i præcis i fremtiden, måske. Ja, måske. Hvem ved. Hvis Ghost begynder sådan mere. Men ja, jeg tænker bare, at jeg tager og... Jeg tænker ikke, at vi ikke gider tage dig, fordi jeg... Nej, det må jeg heller ikke. Det er en all-account, det her. Jeg ejer dem slet ikke. Prøv at se, bare lige her. 12 haybills. Det er så rigtig godt, jeg tager... Jeg tror lidt Seeds and Clear-dækket. Du er jo så glændt, eller? Jo, Manson. Ja, for at være sød ved ham. Nu er der simpelthen en anden, der dræber mig herude. Ikke gå ud. Der er en anden hacker ude foran til den. Nå. Tænker jeg lige, er der ikke et eller andet, man lige... Her havde noget gear. Ja, noget iron gear. Jeg tænker, det er ikke Jonsson gang, men jeg synes, at jeg lige laver det om her, så kan jeg se, for at tage Jonsson en gang, så får vi simpelthen 48 stykker på. Det er Jonsson gang, så jeg tænker bare, at jeg tager chancen. Ja, som vi kan se, jeg ved ikke, om jeg sidder med hæk. Jeg fik, kan jeg få det der? Kan jeg få det der? Det kan du tro. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg kunne høre min musik. Jeg har skrevet til, at vi er klar. Jeg skal lige huske at slette den der. Og jeg tænker også bare lige at tage den der. Ja. Why not? Bare for at se, hvor meget vi får, når vi er på 9 på.
Jeg henter ham lige, han ved ikke, hvor det er henne. Ja. Jeg fik ham kun 4 hebels, men det kom ikke også clear lægter. Nej. Nej, det var bare uheldigt. Ja. Jeg skal bare lægge noget ned vand eller noget sted. Nej, det var bare en super uheldig omgang faktisk. Men det var for stadig hebels, det er jo sådan lidt ekstra. Og plus vi får det der ene stykke weed, altså jeg tager... Se, hvem jeg har taget med. Tænker jeg lige, at jeg tager... Han har du mad til ham? Ja. Okay, han vil gerne have noget mad. Ej, ikke så meget lige nu. Jeg tog de to sætter, så fik jeg en stak brød. Så, du kan få resten. Nå, det er ham. Ja. Men grunden til, at vi tog de her sætter, det var sådan lidt bare lige for at se, hvor meget man ikke får. Så sparer han der også sit brød. Præcis. Plus, de kommer sikkert at sætte chain på det. Men vi går i hvert fald ned her nu, og så er det bare nice. For at få solgt. Så det er bare der. Valg. En gang til, og så kan vi valg den eneste gang. Og jeg tror, den her video, det er nok den sidste hernede for at tage. Så jeg tænker, at jeg synes jeg sådan der. Der er mad der. Mad der. Så jeg tænker bare, at jeg rank op nu. Det er godt. Så er vi sådan oppe i bærtet allerede. Og nu er vi sammen i vores rank. Så det er faktisk super lækkert. Og jeg tænker simpelthen bare, jeg skal ned og have med kiks nu bare lige for at få lidt start på penge. Jeg ved, vi har masser af brød, men jeg tager så lige det der voice fra, når jeg er her. For jeg ved, der er mange, der... Jeg har ikke IV på spinny-accounten, men jeg kan bare... Men jeg har IV på kost, så... Ja. Og der er vist også noget, vi skal vise. Er det? Hjælpeplacering. Det kunne godt være. Men jeg tænker lige at starte med mit casino-kit. Fordi det har jeg jo. Det er jo altid godt lige at få lidt penge at starte med. Fordi hvis jeg skulle købe min YouTube-hytte op, så ville det nok være en god idé. Lige at have lidt. Fordi jeg regner med at kunne købe min YouTube-hytte. Måske i båden, hvis den ikke er rentet. Den er båden? Ja. Der er ikke nogen båd. Nej, men så den der... den der ligner mere... Den der YouTube-hytte til venstre, så. Ja, det er bare et hus, tror jeg. Et hus, ja. Det var den ene båd i sin tid, på et tidspunkt. Ja, men den er i hvert fald ledig. Om kok kan den anden. Ja. Så tænker jeg, at vi tager den i hvert fald. Og den kan være, at vi kan lave lidt ud af den, fordi den anden, den er lidt også bugt. Ja. Spiller i hvert fald bare lige de her poletter for lige at komme op på de penge, vi skal bruge. For jeg mener, den koster 15.000, eller sådan noget. 10.000. Okay, der er en dropper en hejhakke, tror jeg. Ja, den er jeg meget... Ej, den var sgu i V. V? Så er det. Ja, ikke snart jo. Men vi spiller også de sidste poletter her. Jeg var i hvert fald 16.000, men... Jeg tænker bare at spille dem alle, nu når vi har dem, fordi Svinny han var lige oppe og hente dem. Så har vi lige 4 poletter tilbage i hvert fald. Men hvis I er nye på kanalen, vil jeg sætte super stor pris for, hvis I går ned og liker, subscribe til kanalen, tryk på klokken, og så selvfølgelig smid en kommentar, hvis I har et eller andet lækkert, I lige vil sige. Og så... kommer nok også til at mine en del lidt på samme, så jeg vil lige sige en ting. Når mig og Spinny går og miner, vi dem der er i bærste, venligst lad være at gå op i hovedet på os, fordi jeg var nede i prestige 6. I må gerne gå bag ved os, sådan to omkring 4 bucks bag, så kan I tage de ting, når vi har fuld inventory. Og vi plejer som rent også at droppe vores cobblestone. Men det kan godt være, at vi gemmer jernet og kullet, fordi det kan være, at vi kan bruge det til i fremtiden med et eller andet. Bare lad være med at gå bag ved os. Det er belastende. Eller ind foran. I må gerne gå bag os, ja, bag så os. Det ikke chikinerer os. Ja. Præcis. Men jeg tænker, I skal ikke bare gå ned og tage til IV på? Vil du have YouTube eller IV først? Ja, vil du have, du tager IV, fordi så kan du have vise placeringen. Præcis. Og den her video bliver måske lidt længere, end hvad nogle af de andre videoer bliver. Men det er, fordi det er jo en penivideo. Måske lidt cellevisning. Men vi har nok vist noget selv, men... Vores... Yeah. Der er sådan en med HB2 der. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det er simpelthen en celle, vi har fået. Eller købt. Du fik den købt af den. Yeah. Men jeg tænker bare, at jeg tager IV på. Jeg ved, der ligger noget hernede. Håber, at lige ligger lidt mere non-broke. Nej, det er der ikke der. Men... Der ligger ikke mere non-broke, men jeg tager bare et sæt, der ser nogenlunde ud. Der er her. Jeg skal bare lige have et svær,
og en, det var en powerbu. Vi tager også lige en pil der. Vi skal simpelthen også lige have nogle pots på os. Jeg tænker bare, at jeg tager en fire speed string og poison på mig. Og der er lige en lille lægter. Holy shit, der blev for mange pots på den kist. Men det går lidt nok, tænker jeg. Akku blev poppet 5, tror jeg, fordi vi ligger stabil på to rækker der. Ja. Og hvad mangler jeg? Jeg mangler simpelthen nogle gaps. Der er også en del poletter i den her chest her. Yep, det er der simpelthen. Jeg tænker lige, at jeg tager en rod, og har vi en bue, der har nogenlunde debility? Nej, men er der ikke en, der godt kan trække sig dermed? Jo, der var en der. Ja, skal bare gå over på at tage den til? Det tænker jeg da. Du lukker bare så, tænker jeg. Ja, jeg jumper kun strength lige nu. Ja, jeg jumper bare. Lad os gå den her vej, bare prøve at lave med bow boost. Ja. Så dejligt, at man ikke skal repair så hurtigt så. Præcis. Jeg har også 60 coins på den her, jeg har fået mine. Ja. Det er vel også stabilt nok. Jeg mangler 4 for 500. Ja, det kan være, du skal få mine det i dag. Yeah. Nok, ja, der kommer nok til at have mine en del mere, regner jeg med. Ja, ja. Nå, velkommen an til dit nye home home. Der er måske det der med, at du ikke smadrer noget derinde, og cache det er også noget, der blev fjernet. Det er jo bare smart, så man kan undgå alt det der med, at folk de tager noget værre. Så jeg tænker, at kost tog det. Og jeg er der simpelthen også spændende underscore, fordi det er begge... Du har ikke andet kost. Nej, du, jeg tror du står prøver at igen. Prøv at igen. Hvad man nu? Nej, prøv at gå længere ind i den. Nu? Det kan være, jeg skal gå den... Nej. Jeg har ikke adgang til den. Jeg har ikke adgang til døren. Jeg har ikke adgang til at gå ned i min kæld. Jamen prøv at se, jeg kan ikke komme her. Det må vi lige skrive til Lasse om, tror jeg. Ja, vi har i hvert fald hytten, og den... Jeg prøver lige at se, om kan du smadre det her, fordi jeg mener, at det er gjort, som du ikke kan. Du kan lige lukke dørene. Ja, det kan jeg ikke, som I kan se. Men jeg tænker lige at få skrevet til en startpopkæm, men det der, det er i hvert fald vores hytte. Det kan være, at jeg går hen på det der andre gange, der er. Hvis jeg gerne vil fange en masse weed, men jeg tror, den er... Det ser fint ud. Det gør det. Men det må jeg lige kigge på. Og i hvert fald så... Luk dørene. Nej, så vi bliver ganget derinde. Yep. Men i hvert fald så er der den hytte, og den, det vi sagde med, den var bugt, er den stadig der? Den er blevet fikset. Okay, den er blevet fikset, men ja, den har en køk i hvert fald. Så det er jo fint nok, tænker jeg. Yep. Den anden hytte, den er også ret fed, synes jeg. Jamen, vi kan jo lige prøve at gå og kigge på dem der hos der. Det kan vi. Jeg vil imens, at jeg sætter noget weed op i dem. Og går lidt unrender for at lige farme lidt, mens han lige er andre. Og der kan I se, der er mansen. Og FIFA. Hvordan filen har han stadig YouTuber? Ja. Imponerende. Det vil jeg give ret i. Det, ja. Nå, men det er også lidt lige meget. Jeg tænker bare, at vi... skal vi lige se, om vi lige kan finde en lille smule action hernede? Ja, det kan vi godt prøve. Så jeg tænker bare, at vi cutter, og så potter vi på nogen, hvis vi finder nogen. Godt. Eftersom jeg ikke lige kunne finde noget action, der var ikke rigtig nogen derude, ved lige været under kick, der hvor folk plejer at være. Men så tænker jeg, at vi slutter videoen endnu, så jeg vil sige mange gange tak til alle jer, der ser med den video. I må meget gerne gå ned og like, subscribe til kanalen, så bliver klokken, hvis I er nye, eller ikke allerede har gjort det, og subscribe, hvis I er nye, og så smid en kommentar, hvis I har noget at sige. Og så tænker jeg, at vi ses i næste video. Hej hej.